Yes, god fredag, god weekend. Det er fredag. Fik min YouTube-penge 2-3 dage siden. Der er stadig 2.000 gemt. Men der er kun 120 kroner på mit bankkonto. Tænk på at lige tage til Netto og lige købe 2 cola og er der flere af de der 5 kroners chips. Jeg kunne godt bruge noget mere cola til weekenden. Det er jo bare sidst på måneden nu. Jeg er nået snart halvanden time, men jeg har jo set 4 timer. Den er 15.35. Så skal vi lige smutte en tur til Netto. Så bare ud af hjem 15.35. Bare lige hjem ned til Netto, køb 2 colaer. Og så må jeg de der 5 kroners tips. Jeg har lige taget næsten 2,5 kilo på vægt. Så det er altså ikke den bedste idé at gøre. Men altså det er også, jeg skal også igennem den her weekend. Så lad os gøre det. Så jeg mangler at se 2,5 time indtil jeg kommer til, hvor jeg sov sidst jo. Lad os tage den lakke ind her. Tag nogle sko på. Skal have på bæring. Så tre skrædeposer i min entré. Må lige smide dem ud også. Så lad os lige gøre en ting ad gangen. Først skal vi have sko på. Jeg skal lige skifte briller. Jeg slår noget galt med smørbrød. Det må jeg lige kigge på, når jeg kommer hjem. Bare ned og ned og hente lidt cola til i morgen, aften og morgen. Så skal vi huske min hue. Så bare t-shirt på ind under. Det er kun, når der er sådan rigtig kold frost, så skal jeg have min fleece-jakke, skal min hue på. Skift, det er så på min taske lidt, men det bliver jo ikke mere end 70 kroner og sådan. Så lad os gøre det, og så hjem, og så se videre.